Design for Pets fører et større udvalg af halsbånd af høj kvalitet til de små hunde. Her på billederne kan du se hundehalsbånd, der passer til netop din hund. Design for Pets udbygger hele tiden sit udbud med nye, smarte halsbånd til din firbenede ven. Se for eksempel disse smarte hundehalsbånd fra Wabi, priser fra 129. Eller hvad med disse flotte Ibiza hundehalsbånd fra kun 99? Og her finder du også luksus hundehalsbånd fra United Pets i ruskind til 199. Gør følgende for at finde den rigtige størrelse på dit hundehalsbånd. Mål din hund rundt om halsen med et målebånd. Husk, at der skal være lidt luft mellem hundens hals og halsbåndet, så det ikke strammer og generer. Hold eventuelt et par fingre imellem målebåndet og hunden, så du skaber den rette luft. Nogle halsbånd har en minimumlængde og en maksimumlængde. Her skal hundens halsmål være inden for de to tal. Er hundens halsmål lige mellem to størrelser, anbefaler vi, at du vælger den største størrelse, for at det bliver mest behageligt for hunden. Er du i tvivl om, hvilken størrelse hundehalsbånd eller hundesæle, der passer til din hund, så skriv til info@designforpets.dk.